take it up after we have been over there. Yeah. We'll do that. Will be next Cool. mission. After Echo 6 that Yeah. TCP, go to that TCP. Cool, we'll do that. If you want to, if everything is okay here, Yeah. come back to the base, Yeah. pick up cooling, take it Okay, there, cool. so we can get extra points. Cool. Awesome. We'll do that. Lad mig hænge på fort. Hallo, hold øje højre side, vi holder øje venstre. Det blev skudt derovre. Ah, det er julen. Hvad? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke se nogen. Venstre. Fjender. Blå. Det er langt. Fire fjender, der stikker af. Er der flere der nu? Jeg kan ikke se nogen overhovedet. Nej. Wow! Pas på! Ja, hænder på her, begge hænder. Der var skud herude! Ja. Lige frem! Du har sådan en smoke her. Så tager vi den vej ned derinde. Yes. Nej, lad os lige se, hvad de gør også. De vil tage tilbage om, lad os holde dem her. Ja. To sider. Er det en af jer, der er kække? Jeg er her. Nej. Ja. Gør de det? Ja. Vi skal videre. Kan vi nå at få waypointet? Nej. Gylle gør det. Vi dækker Gylle. Og kæft, jeg vil ikke have dækning til, at jeg en dag er presset. Jeg er med her. Ja. Lige frem. Tango noget. Kontakt. Oh fuck, dør han ikke, mand. Jo, han er død. Tango noget. They're still shooting. Ja, jeg kan godt se ham, han er død. Han er død. Ja, jeg kan godt se ham. Men de er flere. Fik du ham? Fik ham, ja. Fedt. Bam ba baya ba bye ba bye bam ba baya ba da ba bye. Bamse-sang. Hvad er det der? Det er KT. Okay. Kig her. Ja. KT, den er vej, der buer langt. Ja, præcis. Det er den her. Kan du se det? Så vi skal køre tilbage, og så dreje til venstre første gang. Hvor er vi henne? Ja. Kør tilbage, og dreje til venstre første gang. Så rammer vi en bred gade, og vi kan fortsætte. Se. Der. Og der. Kan du se de der her? Ja. Det passer med den der, Ja. og så trekanten præcis. Så er vi der. Ja, vi kører tilbage.
drej til højre. Hvad sagde Tahir? Han var lige stærkt sprunget. Lad os gå over og hente ham. Ja, vi henter ham. Vores mission er at hente Tahir. Lige, hvad der skete. Stop. Stop. There's a TTP point over there. We just turned it on. A TTP point. We just turned it on, put the flag up. So now we have it. And this road is blind. Yeah, it's a blind road. Yeah, it stopped. Yeah. There's no respawn over there. No, there's no respawn. But they had it for 1 hour and a half. It's crazy. Yeah, they had it when they started. Yeah, we didn't have it, yeah. We move up that way, right? We're gonna move up and bring our team leader. He's dead. He just respawned. Okay. We're gonna bring him. Bring in And come. You know where we parked our car? Yeah? There's people around our car. Yeah? There's blues around the car. Okay, enemies alive. Okay. You know, one of our guys is moving this way. Okay. We'll move up this way. Cool. We'll keep on this side of the road. Cool. So once we roll back up, we're on this side, right? Cool. See you. Husk, der er fjender der, hvor vi kører nu. Ja. Ja, der er fjender der, hvor vi kører. Ja, der er kontakt længere ned. Hop. Udenfor. Stop bilen. Ja, det laver man. Spørg lige status. Ja. Husk, de er ikke mere end 30 meter frem. There's enemies in there. Der, lige. Han er ramt. Han er død. Han trækker til højre. Han er lige her. Lige for med kl. 12 for mig. Ja. Han er ramt. Lad os rykke lidt tættere på. Der er flere. Hæv, ja, til jer der. Flank til hver flank.
Vi har en til venstre, der er vores, længere fremme. Modtaget, modtaget. Kunne I høre det? Modtaget, radar. Kunne du høre det? Der var nogen, der løb til højre. Der var 2 andre, der trak til højre. Men de må være væk nu. Hvad siger teamleader? Så her, kom ind. Nej, du. Nå, teamleader, lad os bare trække os tilbage. Jeg trækker tilbage. SOF, træk tilbage. Kanonen frem, har vi løb! Hvor er de hen? Folk er sat af. Bilen kører ud. Bilen er kørt videre. Ja. Vi har en tango nede. Der er flere. Hvem mangler vi? Sorry. Tilbage! Hurtigt! Jalla! Kom ind, der må også ikke flere endnu. Ja, det kommer an med hjælperne! Det er vores. Pas på, mand. Hvor Mohammed? Ja, her. Go! Fucking gas, man. Væk herfra. Det var luksus nok, det der.